så vores næste deltager. Jeg ved, du har øvet dig på det lige siden. Skal jeg holde det der? Det må du gerne, så vil jeg gerne se, hvor langt du er nået. Jeg kan lige så godt indrømme, at det er sidste gang på det. Jeg lærte aldrig fedt. Nej. Lad os kigge på en, der virkelig kan finde ud af det. Lad os hilse på Gustav. Lige da jeg gik ind på scenen, så tænkte jeg bare, okay, folk cyklede allerede inden jeg ville gå i gang. Hvad har du tænkt dig at lave? Det er noget, jeg er blevet inspireret til af min far. Og så da det var slut, så jublede jeg bare endnu mere. Jeg kan huske, at Peter Aalbæk, han sagde, bravo. Ja. Jeg er lige startet på Ollerup Efterskole på Sydfyn, og det var helt fedt at komme væk hjemmefra og få nogle nye venner. Så jeg trives virkelig, og der er så mange super søde mennesker hernede. Hvordan fanden gør du det? Så pusser man på knorrene. Jeg kan ikke finde noget engang på det. Prøv at se, knorrene ind i munden, sådan her. Aftenens sidste semifinalist. Er du klar på scenen, mine damer og herrer? Her er Gustav! Peter Aalbæk, sidst du så Gustav, der var det eneste, du havde at sige, det var bravo. Har du lidt flere ord til rådighed nu? Men måske ikke alt for mange. Jeg er en mand af få ord. Siden hvornår? Det kunne jeg også godt tænke mig at vide. Gustav, din musik, det vil jo fandme være et underlægningstapet, ikke? Til hvilken som helst ny nazistisk kongres, ikke? Det er så tankstationsagtige, så køb 3 CD'er for 30 kroner-agtigt, ikke? Men spille det kan du sgu. Er du begejstret? Mikkel, jeg var begejstret den 28. januar 1973, da jeg fik så min første 2-gears knallert og fræsede over stepperne ned i Herfølge. Der var jeg begejstret. Siden har der ikke været noget, der kunne hisse mig op. Godt så. Så synes jeg, vi skal prøve at hoppe til noget måske det mere positive. Martin Hall, du har tit sagt, du søger det skæve, det anderledes, det lidt sorte, det alternative. Er Gustav det, du leder efter? Jeg nok sige, var en svær overdrivelse.
Gustav, du har et klart talent, og vi var begejstrede sidst, fordi det var overraskende. Det virker lidt som om, du gerne ville vise rigtig mange sange i dag, hvor meget du kunne. Og nu sagde du var på skole i Fyn, der kom i tarmen på Fyn. Jeg læste en undersøgelse. På Fyn, ja, der i nærheden, ikke også altså? Rolig nu, jeg kommer fra København. Hvor der var et heavy drukbroderskab, der lyttede til Pantera og stærke sager. Så havde de opfundet sådan en ølbong, hvor de drak Master Brew på med 10% og blev hyldende stegte i løbet af 5 minutter. Det kunne jeg godt tænke mig at være i at høre dig der. Det er mit svar i dag. Tak. Okay. Julie, en kort bemærkning. Gustav, du er en af mine favoritter. Må jeg godt lige tale igen? Du er en af mine favoritter, og du skuffede ikke. Det var rigtig godt. Tak for det. Synes du, at Gustav fortjener en plads videre i finalen i Talent 2008, så er det bare med at tage en mobiltelefon. Send besked til 1212, hvor der står Talent 8, så kan det være, det dig, Gustav, der ryger videre i finalen. Giv Gustav en hånd.